Man kan sige, at der grundlæggende er tre måder, at ord og billeder kan spille sammen på. Det er som regel ikke nogen særlig hensigtsmæssig idé at gøre det, fordi ordene og billederne netop har forskellige egenskaber. Ordene er abstrakte, billederne er konkrete, ordene taler til vores logiske sans, og billederne taler til vores følelser. Så man udnytter ligesom ikke den forskellighed. Og der er et eksempel på det, jeg har taget med her, hvor man har en artikel, der handler om, at vi, det moderne menneske, har mange bolde i luften. Og at have mange bolde i luften er en metafor, som har det fint som ord, men bliver lidt komisk, når man laver det om til et billede. Så i stedet for at have været smartere og at lave et billede, som havde været konkret og vist nogle af alle de arbejdsopgaver, hun skal prøve at løse på samme tid. Det plejer heller ikke at være særlig hensigtsmæssigt, fordi vi som modtagere er meget tit at blive forvirret. Jamen, hvad er det egentlig, de mener, når tingene modsiger hinanden? Men hvis man er rigtig skrap som kommunikator, så kan man udnytte den modsætning. Og det er noget, som politikken, avisen Politikken har gjort en gang for efterhånden en del år siden. I det her eksempel, som er tilsyneladende en annonce for Superbrugsen. Og det Politikken gør, er, at de skriver en tilsyneladende annoncetekst, hvor de skriver, at disse piger vil vi ikke ansætte som kassedamer, fordi de vil skræmme kunderne væk. Og så kan vi se på de der ni søde piger med slør, at de kan jo ikke skræmme nogen væk. Det virker ekstra effektivt, fordi det er modtageren, der er nødt til at drage konklusionen. Der er nødt til at sige, jamen det kan jo ikke passe. Jeg synes da, at de ser søde ud. Lad dem sidde ved kassen. Det er som regel den mest effektive måde at udnytte de to redskaber på, fordi de jo har forskellige egenskaber, og derfor kan de supplere hinanden og ramme både modtagerens visuelle sans og den verbale opfattelse. Og det eksempel, jeg har taget med på det, det er fra avisen Information, hvor man har en overskrift om Kina, hvor der står kulturrevolutionen. Og alle informationslæsere, de ved godt, at kulturrevolutionen, det var noget, der foregik i 60'erne med form af Mao og en masse udrensninger. Men nu siger Information, jamen nutidens kulturrevolution i Kina, den handler om, at de vil have vestlige forbrugsgoder, og de vil tilhøre middelklassen og have moderne livsfornødenheder. Det er en anden slags kulturrevolution, og det viser billedet, og samspillet mellem ord og billeder gør så, at vi igen bliver tvunget til at tænke selv, og måske bliver lidt overrasket og bliver interesseret i historien. Derfor er det en effektiv måde at kommunikere på.